Hvorfor kom du til Hans Berntsen i sin tid for første gang? Fordi jeg har en hjernetumor, som lægerne ikke kunne fjerne fuldstændig, og fordi jeg har en anden form for hjernekræft, som heller ikke kan fjernes. Og jeg kom her for at bede. Og hvad skete der, da Hans han bad for dig? Jeg kunne mærke det, altså helt ind til maven, og jeg kunne ikke se noget, og altså jeg satte det i år, men jeg kunne mærke, at det skete noget ved mig. Og det er noget med, at du efterfølgende har været til kontrol, og hvordan var det? Jeg var til kontrol 2 uger efter Hans Berntsen bedt for mig, og der kunne de ikke se, at der var noget kraft tilbage, hverken den ene eller den anden slags, som jeg havde i hovedet. Så det var et mirakel. Og hvad har det betydet for dit liv? Det har betydet utrolig meget glad, at jeg kunne se fremtiden i øjnene, og jeg kunne fortsætte på med mit liv, med min familie og mine børn. Jeg kom herind i dag, fordi jeg fik en diskusprolaps for et år siden, hvor jeg vågnede op en morgen og ikke kunne bevæge mine ben. Og så har jeg ikke kunne sidde, og jeg kunne ikke gå i 4 måneder. Og jeg er 30 år gammel og dyrker triathlon og skulle have lavet en jernmand sidste år, og det kom jeg så ikke til. Så derfor så tog jeg herind til Hans i dag. Hvad skete der, da han bad for dig? Jamen, da jeg satte mig ned, så bad Hans mom at strække benet ud. Og det viser så, at det er min højre side, jeg har rigtig mange smerter i nu her. Og benene var også skæve, så da Hans han begyndte at bede for mig, så begyndte den der skævhed ligesom bare at udligne sig. Og så kunne jeg sætte mig på huk, og jeg kunne hoppe, og jeg kunne bare gå og sidde, uden at det gjorde ondt. Og det har jeg bare ikke kunnet et helt år. Og hvad tænkte du da du opprøvede det? Jeg tænkte, det er løgn. Jeg turde ikke tro på det. Og det er også derfor, det har taget mig så lang tid at komme hen til Hans. Fordi jeg ved godt, han er her om søndagen. Men jeg har bare ikke turet. Så jeg har gået til fysioterapeut og behandling, og i stedet for at komme til Gud. Hvorfor kom du til Hans Berntsen i sin tid for første gang? Jamen, det var fordi, at lægerne havde sagt, at jeg kun havde 8 måneder tilbage at leve i. Og så sagde præsten i mit sogn, at han syntes, jeg skulle prøve at komme herind. Hvad fejlede du, siden du kom herind? Jeg havde haft hjernekræft i sådan en alvorlig grad, så de siger, at der ikke er noget at gøre. Så nu er jeg altså levet snart 3 år med det her. Hvad skete der så, da du kom herind? Jamen, der blev jo bedt for mig, og jeg kunne mærke det med det samme, at der skete en ændring, og nu har jeg været her rigtig mange gange, og det er blevet mindre og mindre. De sidste 3 scanninger, der siger lægen, nu tager de en ekstra kop kaffe, for de kan ikke se noget derinde mere. Hvad har det betydet for dig at opleve det her i dit liv? Det har jo været en fantastisk oplevelse, og det er det stadigvæk. Og jeg takker selvfølgelig Gud hver aften for hvad der er gjort for mig.